Du er i gang. Vi kører. First drop, let's go! Ramt med en hvid, altså. Bomber klart, man! Charlie. What more? Wasn't me. No, for just a new one, a fresh one. Man kan huske det der med at gå ned i knæ, for ellers får du den ikke op. Bum, Philip. Det kan være, at du bare skal tage det deroppe fra, du. Ja. Nå ja. Husk at læne dig fremad. Husk at læne dig fremad, og så siger det. Fuck. Tag den herovre, den er kortere herovre. Charlie. Så er det Charlies tur. Yep. Så var det jo. Husk at dreje noget. You're gonna love it. Så på skateboard i det er godt. Hvorfor tager du Jamen, så har vi bevis for, hvis det går galt. Gør det op i solen i stedet for, Charlie, hvis du gider. Gider du ikke at prøve at gå derop og droppe den, der? Kom her, Wuffy. Foxy. Kom her. Go for it! You're ready! Full paranoia. But you look great in the camera. Please no camera. No. Foxy. Foxy, okay. Get up. Det bliver så fedt, det der, Charlie. Yes, sej! Shit! Nice. Transfer! Åh, det er smukt. Det er smukt. Det går sgu. Det er noget regnet med mig op. Allerede, mand. Okay, but I did it one time. Yes, sej! Godt gået, Charlie. Nice. Thank you for Nå ja, mand. Nå ja, mand. Det var oppe i en pivot grind der, men den er hurtig, den her rampe. Den er sindssygt, mand. Jeg tænkte bare, at jeg bailer den her. Jeg skal ikke prøve på at lave noget heroppe. Slet ikke. Du kan ikke nå at dreje, uden du kommer op på Kobik der. Hey! Det er lidt noget andet, det der.